Goddag og velkommen til Wine Factory Video. Som I kan se, så er vi rykket udenfor i dag, og ja, grunden til, at vi er flyttet udenfor, det er, fordi det er pissegodt vejr. Og her i det gode vejr, der har man jo lyst til, man kunne godt have lyst til noget hvidvin, man kunne godt have lyst til Chardonnay måske. Chardonnay er fantastisk dejligt i hvert fald. Ja, Chardonnay jeg siger ikke nej. Nej, Chardonnay har jo haft det her lidt kedelige ryg efterhånden med, at det skal bare være noget masseproduceret, det skal bare have noget E, og det skal bare være bumpet og stort, altså. Men sådan behøves det ikke nødvendigvis at være. Der findes masser af god chardonnay derude, som vi også har snakket om i tidligere afsnit, der skrevet om, at chardonnay er ikke at foragte. Både lækker, frisk og lækker sådan tommeragtig, men også den mere fede, ulækre stil, vil nogen mene, sådan den fadlærer, ikke? Jo. Så, men det var nok af mest at sige, det var her. Det må nok være mere frisk, ikke? Har vi noget? Det kunne da godt være tilfældigvis, vi har en flaske her, eller... Det ser sgu meget godt ud. Ja, det synes jeg faktisk også. Har du, altså der er en korkprop i, det plejer der at være i, så... Hvis du har flasken, har jeg proptrækker. Nej, men det er dejligt. Lige det. Kan vi ikke godt lide det der, ja dog? Det vi har med at gøre her, det er en vin fra... Hvis du flopper dem op. Ja, det ved du hvad, der er ikke noget, jeg er bedre til. Det er en vin fra Columbia Valley i Washington State. Det er altså en oversøisk vin, vi skal have gang i her, og det er Chardonnay sjovt nok, som vi jo lige snakkede om. Så. Det skulle gerne være en vin, der er lidt kvalitet over. Og området her er jo et område, vi har været glade for i et stykke tid, og det er bestemt et spændende område. Det ligger sådan, så det faktisk har et rigtig godt klima til det på grund af bjergene, der ligesom sørger for, at temperaturen og regnmængden er meget optimal i det her område. Skal vi smage på den også? Altså ja, det synes jeg da, at vi skal. Jeg vil give dig mit glas. Nå, vil du give den? Nej, men du må også meget gerne. Bare skal jeg gå. Det lyder dejligt. Jamen, jeg takker. Jeg bukker og nejer. Ej. Der er godt nok noget næse, det her. Nu sidder jeg og kigger. Vi sidder på en græsplæne. Det ved jeg så ikke, vi kan se. Men det gør vi altså. Og den er grøn. Og det plejer græsplæner at være på det tidspunkt her. Det er jo rimelig dumt sagt. Men det er den også. Og det dufter faktisk fantastisk meget græs, det her. Det gør det. Det er en årlig græsplæne. Der er virkelig noget frugt. Lige efter en eller anden super gammel mand har været ude og surt. Hold da kæft. Jeg fornemmer meget af den her frugt, der er. Jeg fornemmer også noget alkohol i næsen. Ja, det er du meget. Men altså, slet ikke for meget, synes jeg. Det her græs her, og selvfølgelig den her meget sådan citrusfrugt, det er det nu, faktisk. Den slår rigtig meget igennem. Det er faktisk helt ekstremt. Lækker gul farve. Jamen, smagen her, der har vi jo citrusen, som du lige nævnte. Den er slår rigtig kraftigt igennem. Smagen, den har også en del syre. Sagtens være en madvin, det her. Også helt god at sidde og drikke nu. Jeg spiller lige ned af mig selv. Det er rigtig godt, ikke? Ja. Men frugten også, altså fersken. Ja. Fersken kan jeg også godt. Den går også igen. Ja. Eftersmagen også, men jeg synes, det er en lille smule synd, fordi jeg fornemmer også alkoholen i eftersmagen. Ja. Vinen her, der er selvfølgelig brugt egefad i. Jeg tror, for, ja, og der, hvad var det, det var 70%? 70% af vinen har været på, eller 70% nye egefad, har der været brugt. Og jeg tror, det har ligget i ret lang tid. Man fornemmer faktisk også en helt lille fad. Ja, det gør man altså. Men jeg synes ikke, det gør noget. Nej. Overhovedet, det komplementerer den meget. Er ikke super kold, vi sidder og drikker den nu. Nej, det er den så ikke. Og det må den gerne være. Det må gerne være lidt koldere, end den er nu. Ja, det er altså klart. Det synes jeg ikke klart også nu. Som jeg snakker om før, så skal vinen jo ikke være køleskabskold, men ja, hvad vil du gætte på, den er nu? 14 grader? Ej, den er faktisk nok også små. Ja, jo. 14-15 grader, det er måske også lige i orden. Vi har lige taget den ud fra hvad? Hvad er det? Kvarter tiden har vi taget den ud af køleskabet. Og der er den ligget en time. Ja, sådan cirka, ikke? Og før det er en varm bil. En flot bil. Hvis vi skal smide nogle point på det her. Jamen altså helt klart, jeg synes faktisk, det er super godt. Jeg synes også, det er super godt. Jeg var meget overrasket, da jeg fik duftet til. Ja, det gør noget også. Altså jeg vil ikke sige, at det her, det er ikke den typiske vin, man skal rive frem, hvis man bare vil sidde på terrassen og hygge sig lidt. Nej. Det er måske sådan en vin, hvor der godt kan komme noget mad til. Sagtens. Ja. Nu har vi jo folk til at lave noget mad i aften for os. Eller jeg ved ikke, om vi skal
del af det også, det håber vi ikke. Men i hvert fald var der nogen, der stod herinde i køkkenet lige før og lavede noget, marinerede nogle rejer. Det kunne faktisk være et fantastisk godt supplement, det her. Sankt, sankt. Så. Jeg vil gerne lande på 90 point. Jamen, ved du, jeg jeg ligger også deroppe omkring. Jeg er i hvert fald i snut 80'erne, 89, jeg vil gerne lige 89 for den. Jeg får for lige at afslutte duften her, og nu begynder der sgu også at komme noget, hvilket der... Det er ret sjældent, at jeg finder tobak i hvidvin. Ja, det er. Og det er så også en helt anden ting, jeg skal sige. Nu kan I jo se, vi har lige hævet proppen af den her. Den kunne måske også godt have, altså... Tag den ud af køleskabet, hiv proppen af, og så lad den stå. Lige lidt sådan, både forhold til temperatur, men også lige en lille smule luft. Jamen faktisk er der jo mange mennesker, de har et par karafler stående, brede, store, lækre karafler. Men de bruger dem faktisk godt til rødvin. Og det er jo en fejl, det synes vi. Jamen det er. At, fordi, altså, jeg ved ikke hvorfor man ikke også giver hvidvinen karafler. Fordi det er selvfølgelig hvidvin og rødvin, det er det samme produkt. Altså næsten. Selvfølgelig har... Ja, næsten selvfølgelig. Men altså, det er det samme vin generelt. Altså, giv den noget luft. Michel rødvin og hvidvin, det skal have noget karaffe. Og hvidvin har lige så godt af det, som rødvin har. Så det er der bare ikke så mange, der gør. Der er ikke så mange, der vil opleve det. Prøv det. Det er en ting. Gå hjem og prøv det. Ja. Nu var jeg et lille smule ind over huset før, men har du noget mere på det? Altså, det jeg lige vil knytte til den, det er... Det er et hus, som vi har, som specielt jeg ejer, og Mark, han er også super glad for det, generelt amerikanske vin. Men de laver, der ligger et indlæg på vores side. Som der er linket til. Længere nede, ja. Længere nede, og som også er linket til jer. Omkring Coke Creek, det er marken, de laver den her vin fra. Og der har de også lavet en Cabernet, ren Cabernet Sauvignon, og den hedder så nok Cabernet Sauvignon, og hvad hedder Coke Creek. Og den er beskrevet i et indlæg længere nede, som sagt, hvor jeg kommer lidt ind på huset og den rydde det. Og det er bare fantastiske vine. De bliver ved med at rive ud af ærmer. Det er fantastisk. De holder en enorm høj kvalitet, selvom de en masse producerer faktisk. Jeg mener faktisk, de ejer, hvad er det, nu må jeg ikke hænge mig op på det, men jeg mener, det er noget nær 30%. Jeg tror, det er helt rigtigt, måske endda lidt mere. Ja, det er fuldstændig vanvittigt, så meget det er. Og ejerskabet af det her firma er American Tobacco. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Så det er jo ikke, ja, det er ikke den sjov, søde lille landmand, der går og laver det her. Det er industri. Ja, men alligevel, at de er i stand til at holde det. Nej, der holder det på det kvalitet, og det gør det altså hele vejen. Det er helt ned for deres Syrah, der koster 110-125 kroner, og helt op til deres Cabernet, som jeg lige omtalte. Også fra Cold Creek til 245, ja. Altså det er eller 250 kroner. Det er virkelig fin kvalitet, de kører i hele vejen igennem, og virkelig vin med tyngde. Hvis I synes, det er interessant det her, så læs lige det der indlæg der omkring Cabernet'en også. Men ellers så tror jeg, at vi finder en koldere vin i køleskabet, og så smider os ned på stranden. Ja, jeg tror nok, der ligger en i fryseren, så jeg husker. Ja. Så ligger der også en i fryseren, så det er sgu meget. Ja. Jeg glæder mig til en lille strandtur, og du har ikke noget glas af mig. Nej, det er jo en fejl, ikke? Skal du have noget lidt mit? Skal du have lidt mit? Sådan der. Så skål.